Her hos Spaghaus, der har vi jo både spa til indendørsbrug og til udendørsbrug. Og er jo etableret her for 2 år siden. Og det gjorde vi med den baggrund, som jeg har inden for VVS-branchen, og med den baggrund, som jeg har for en af, kan man sige, de absolut førende inden for branchen. Vi kunne se den trend, der er inden for spabad i det hele taget, både indendørs og udendørs. Og det vil sige, at vi har en erfaring både inden for, kan man sige, den tekniske del af branchen med installationer, funktioner osv., men også omkring de muligheder, der er for leverandører osv. Det er nogle ekspertiseområder, som vi gør brug af den dag i dag. Hvad er det for nogle krav, man kan stille til et spabad? Det er, at man får noget udstyr i spabadet, som gør, at man kan få massage, som er det primære. Det er meget vigtigt at få de rigtige antal dyser placeret det rigtige sted, når man vælger spabad. Sædekomforten er også meget vigtig, størrelsen og selvfølgelig også designet. Det er de ting, som skal gå op i en høj enhed. Skal vi prøve at se nogle af dem i funktion? Det synes jeg var en god idé. Ja. Se her, det er så et hjørnespabad. Et populært hjørnespabad, som er 1,50 meter gange 1,50 meter. De funktioner, som der er her i, det er typisk, at der er massage i siderne. Det vil sige, at der er altså vandmassagedyser i siderne. Der er vandmassage i fodenden, og der er også vandmassage hernede i rygenden. Det betyder, at man kan få et massage på hele kroppen, samtidig med, at man individuelt har mulighed for at vælge, hvor kraftig massagen også skal være. Det betyder, at man egentlig kan skrue op og ned for styrken i massagen på drejeknappen, så man vælger, hvor kraftig den skal være. Og hvordan er det med størrelsen? Man kan godt være 2 i det kar her. I det spabad her, som er 1,50 meter gange 1,50 meter, kan man godt sidde 2 personer. Der vil man så i givet fald sidde over for hinanden. Men der har vi herovre en model, som er specielt velegnet, som er indrettet specielt med 2 sædepladser, men med det samme udvendige mål. I modsætning til den anden, så har den her ikke noget sæde inde i hjørnet, hvor man ligesom kunne stille ting fra på eller sidde på. Der har man simpelthen fjernet sædet og lavet det om til en sædeplads i stedet for. Så her har man 2 reelle sædepladser, så man kan sidde godt og ordentligt, og så har man også mulighed for at have armlæn på i begge sider. Så det er en decideret 2-personers spa, som er indrettet med rygmassage i begge sider. Der er fodmassage, der er massage i siderne, og der er også massage i bunden. Så her har vi igen både luftmassage i bunden og sidemassage i ryggen og i fodenden. Og det er jo den, som er 1,50 meter gange 1,50 meter. 2-personers model til hjørne. Hvis det er, at man for eksempel på den ene af de 2 vægge, man har på badeværelset, ikke har så meget plads, så kan man bruge en model som denne her, som er 1,20 meter gange 1,85 meter, som ligesom har noget mere længde på den ene led end på den anden led, som betyder, at man ved siden af badekar eller spabadet for eksempel kan have enten toilet eller møbler siddende på væggen. De fleste spabade, de er ligesom runde i formerne. Det du har her, det er noget mere kantet. Det er faktisk noget af det sidste nye, der er kommet, og det hænger sammen med, at trenden inden for badeværelser, inden for både møbler og saniteten, det bliver mere og mere firkantet. Det er den enkle, den elegante stil, som er kommet, og det er den, man også har ført videre herover på spabadet, så vi kan se, at linjerne på fronterne er fuldstændig lige. Faktisk er det sådan, at i denne her serie, der er også en serie af møbler, som passer til, som egentlig kan have den samme front og den samme finish, der er på spabadet, og have den samme finish og front også på sine møbler på badeværelset. Så er vi over i, kan man sige, det måske lidt mere praktiske, fordi vi har en sædekomfort, som er rigtig god. Den model, vi har her, er igen til 2 personer, hvor vi har en bredde, der er 1,20 meter, og en længde, der er 180. Og den er så forsynet med det sidste nye inden for spabadet. Og det vil sige, at vi har i bundsystemet her, hvor der er luftmassage, er der så også tilført lysterapi. Og det er lys i forskellige farver, der skifter stille og roligt, som giver en rigtig hyggelig oplevelse i sit spabad. Den store dyse, vi har siddende herovre, det er faktisk vandfald, som betyder, at når vi fylder spabadet med vand, så kommer der en rigtig flot vandfald ud i spabadet. Og det hele kan fås med musik til også, med indbygget radio, så man kan have sin favoritmusik enten med på en DVD eller høre den musik, som er i radioen. Hvordan skal sådan et spabad vedligeholdes? Er der nogle ting, som er meget vigtige i forbindelse med spabad og vedligeholdelse? For det første overfladen, det vil sige alle de udvendige dele, og det gør man ved hjælp af en polish, som man giver, ligesom man giver en bil en voksbehandling. På samme måde giver man også et spabad en voksbehandling. På den måde er det meget nemmere at holde rent, og meget nemmere at holde ved lige. En anden ting, der er meget vigtig, det er det, man ikke kan se, og det er inde i rørsystemet. Og rørsystemet, det er det, der ligger bag ved frontpanelet. Og det, vi har her, jamen, det er jo sådan set de rør, som fører vandet frem til dyserne. Og i de her rør, der er jo både sæbe, vand,
der kan være badeolie, der kan være forskellige ting, som vi bruger i spabadet. Og det er vigtigt at holde de her rør rene indvendigt. Og det gør man ved hjælp af det, der hedder spa-rens eller spa-cleaner, som man hælder ned i badevandet i spa-badet. Ikke mens man sidder der, men efter man har været i bad. Og kører det rundt i systemet i 10 minutter, ud med det brugte og beskidte vand, og så fylder man det op igen med rent vand og skyller igennem. Og på den måde har man renset hele rørsystemet indvendigt. Hvor tit skal man gøre det? Det anbefaler vi, at man gør hver anden til tredje måned. Og det seneste nye, det var, at man kunne tage sol, samtidig med, at man går i bad? Ja, det er rigtigt. Det er en forholdsvis ny ting på markedet. Et produkt, som gør, at man kan tage bad og få sol samtidig. Og det fungerer på den måde, at man starter sin sunshower op, og den starter så sine 5 zoner. Og så vil man gå i bad, til brusebad, typisk uden tøj, hvilket er jo ret normalt. Hvor man efter 10 gange brug har man opnået den samme effekt, som man får med et almindeligt solarium. Hvilket betyder, at det er meget mere skånsomt for kroppen, end det er normalt med en solarium. Den store forskel på udendørs spa og indendørs spa, det er udendørs spa. Det er jo et spabad, som for det første er større, men det helt store forskel er, at vandet i en udendørs spa altid bliver stående i. Den almindelige opfattelse er, at et udendørs spa bliver brugt mest om sommeren, når vi har godt vejr. Men det er faktisk sådan, at udespa, det kan bruges året rundt, og specielt også om vinteren, i og med, at man sidder udendørs i det varme vand og nyder forfriskningen fra kulden, enten af sne eller frostvejret. Du kan simpelthen godt sidde ude i snevejr? Simpelthen også i snevejr, og selv hvis det regner, er det faktisk meget behageligt også at sidde udendørs i sit udendørs spabad. Og massagefunktionen, det er det samme som indendørs? Princippet er det samme, men effekten er betydeligt større. Det vil sige, at der er meget større pumper, der er mange flere dyser også. Og det kan vi illustrere ved at prøve at starte op for pumpesystemet her. Og se, det er en meget kraftig massageeffekt, som man har mulighed for at regulere også. Det er faktisk meget enkelt at vedligeholde udendørs spa, fordi det vand, som er i en udendørs spa, det er i cirka 3 til 4 måneder ad gangen. Og man tilsætter tabletter, inden man bader, og man tilsætter tabletter, efter man bader. Og så er der faktisk ikke mere vedligeholdelse i. Der sidder godt nok også et filter i, som er medvirkende til at holde vandet rent, og det skifter man så også med jævne mellemrum. Så når man har et rent filter og et beskidt filter, som man bytter ud cirka en gang hver 14. dag. Og når ikke det er i brug, så er der termolåg på, som vi lægger henover for at holde på varmen. Samtidig med, at spabadet også er isoleret, også her igen for at holde varmen, for at holde økonomien nede på forbruget.